Hej alle sammen. Velkommen til videoen med level 1 novice og level 1 trail. Her rider Katrine og Trevento ind i switchbacken. Det vi gerne vil se er, at Trevento han holder lidt momentum, han er lidt langsom. Der kunne vi godt ønske os, at han lige gik lidt længere fremad. At Katrine hun har gode sådan, løse tøjler, sådan at Trevento han kan få lov at tage hovedet ned, hvis han vil. Og hun husker at kigge fremad, hvor hun rider. Og han manøvrerer sikkert og roligt igennem svingene. Og han er stabil og modig på kanterne her. Og de får vendt rundt. Det er også flot vending. Super. Lidt ud til kanten, men rigtig fin reddet. Sådan. Og det vi gerne vil se, det er nemlig det her med, at han går i sådan et godt rask tempo. Også når I skridter afsted her imellem øvelserne. At jeres hest skridter fremad. Fordi hvis man er ude at ride tur, så skal man jo altså nå hjem til fyraften. Så det er ikke lige meget. Så skal hun op og ride på snaken herop, de små træstykker. Og der skal man altså have tungen lidt lige i munden, fordi hesten skal gå på midterste tredjedel. Det er ikke sikkert, at Trevento han nødvendigvis lige synes, han skal det. Så der er han uden for øvelsen, der får han minus, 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 minus. Og faktisk har Katrine ikke rigtig fået sig nogen entry. Hun har ikke fået nogen indgang endnu. Så derfor får hun lov at komme rundt igen, så det er en refusering. Op med hovedet videre. Godt. Så mere fokus den her gang. Bedre indridning. Super fint. Yes. Godt. Det var ikke så slemt endda. Nu står jeg over og kigger lidt på kameraet, så jeg står ikke helt og dømmer. Men der var mange gode momenter, tænker jeg, der var på. Men der var nok også noget, der var off center, altså som ikke var helt på midten. Men det var rigtig flot for en level 1, det her. Så skrider Katrine og Trevento afsted her. Så skal de over på fanen. Og det er viften herovre. Og der skal de ride på midterste tredjedel. Så her vil jeg kigge efter, at de er på midten. Og at Trevento han går godt fremad. Det glemmer han lidt, kan man sige. Godt. Sådan. Og kommer lige ud der. Fire hesteben lige ud. Sådan. Før Anna Katrine hun rider videre igen. Flot. Sådan. Så skal Katrine ind i masen her. Og den er altså lidt svær. Så I skal komme lige ind. Og så skal I have reddet hesten rundt her. Og I skal ride fremad rundt om den cirkel her. Eller rundt om den ende her. I skal holde hesten i momentum. Rigtig flot. Super godt. Man kunne se, som han løftede bagbenene hen over den midterste stolpe der stadigvæk. Så det giver et lille minus. Men det er slet så ikke dumt for en level 1. Det er svært at ride rundt om så trang et hjørne der. Godt. Så skal vi hele vejen nedad her. Og igen her vil vi altså gerne have, at I skridter jeres heste fremad, ikke også? Og nu er den her en lille smule anderledes, end den var i indhand, fordi nu skal Katrine ride hen over metalbroen. Her kigger lige frem, hesten på midterste tredjedel. Godt, og det er rigtig fint, som han tager hovedet ned her. Kigger det, kan vi godt lide. Sådan, så skal hun hen her for enden, og nu skal hun op over bjerget. Og bjerget har trin. Og det vil sige, at hun rider på midten af trinene, midterste tredjedel af alle trin, hele vejen op her. Og hesten har sit hoved og går ikke i stå eller noget, og den spiser heller ikke. Ja, og der fik hun en minus for at spise. Så rider hun frem over toppen. Der ligger et par store sten heroppe, som man lige skal manøvrere igennem. Det er ikke så svært igen. Og så rider hun ned ad skråningen her. Godt, så rider hun ind igennem stenene. Sådan. Og her kigger vi efter, at hesten kan gå et spor.
igennem Jesse hold. Og stadigvæk manøvrerer selvstændigt. Vi vil gerne have haft, at Trivento havde taget hovedet noget mere ned. Rundt og lige ind her på midterste tredjedel af øvelsen. Og lige frem. Og så skal vi kigge, om hun kommer lige ud også på fire ben. Der, før hun styrer andre steder hen. Godt. Og nu lavet Katrine faktisk en sporfejl her. Yes, Katrine, hun skulle have været udenom lågen herover. På udvendig side, altså på højre side af lågen. Det kan I se på kortet. Så skal hun ride ind igennem race bar, og den er altså kun en meter bred. Så I skal have tungen lidt lige i munden. Katrine, hun er klar til at gribe bum. Hvor I ikke falder ned, det må man altså ikke. Det er nødt til at sige. Sådan. Det gældes ikke. Så skal I op på tætlen her. Og I skal op på det nederste trin og ride til højre. Og der får hun faktisk drejet en lille smule hurtigt der. Jeg kunne godt tænke mig, hun var lidt mere lige op. Så rider jeg en snorlige cirkel. Og det, jeg kigger på her, det er, om hun rider i midterste tredjedel af sporet. Så skal hun komme hele vejen rundt her, og så skal hun op. Der skal hun op på midterste tredjedel af bommen. Ej, det kom hun ikke. Hun kom op på hjørnet i stedet for. Og ned igen på midterste tredjedel herover. Rigtigt. Yes, og videre lige ned, midterste tredjedel. Godt, og så rider hun frem imellem sandboksen og den lille skammel. Og så skal hun ride ind på vippen nu. Og det er altså meget vigtigt, at I kigger nøje på tegningen og følger de spor, der er anvist, ikke også? Der rider frem. Yes. Godt. Sådan. Så Trivento, han er lidt forsigtig, når han kommer ned af øvelserne. Det ville vi faktisk hellere have, han gik mere fremad. Så skal hun ind i togskinnerne, i Railroad Tower. Og der leder jeg efter, om han rammer nogle af bommene, eller han løfter fødderne. Og så kigger hun over på dommeren, smiler og nikker. Tak for det, Katrine. Så det var level 1 og novice og level 1 trail. Så yes, vi ses. Hej.